Vi har om verber. Verber betyder udsagnsord på dansk. Verbet betegner handlinger og tilstande, som f.eks. at gå, løbe, cykle og hoppe. Yes, og udsagnsord, de kan bøjes på mange forskellige måder. De kan for eksempel bøjes i tid, som vi ser her. Der har vi en hel masse forskellige former for tid. Vi har den, der starter med navnemåde eller navneform, at spise, eller det var min telefon. Ups. Og navneform er også infinitiv, som var at spise. Og så er der nutid, eller præsens på latin, den spiser, eller jeg spiser. Og så er der datid, eller præteritum, den spiste, eller i går spiste jeg. Og så har vi før nutid, som hedder perfektum, som er den har spist, eller jeg har spist. Så har vi før datid, som er plusquamperfektum, som er den havde spist, eller jeg havde spist. Så har vi fremtid, som er futurum, den vil spise, eller jeg vil spise. Så har vi før fremtid, som er futurum exactum, som er for eksempel den vil, eller den, det var før fremtid, den har vil spise, eller jeg har vil spise. Og så har vi bydeform, eller imperativ, som er spis, i det her eksempel. Ja, vi skelner mellem finitte og infinitte verber. Og vi kan bøje de finitte verber i tid, personer og tal. Og de infinitte verber, de bøjes ikke. Og der skelner vi mellem tre slags former, som er navneform, infinitiv, lang tillægsform, som er præsens participium, og kort tillægsform, perfektum participium. Og vi kan se i den sætning, vi har, at har, det er det finitte verbum, og spist er det infinitte verbum. For det lægger sig til har spist. Endelig så har vi en aktiv og en passiv form, og den passive form, den er, at forbryderen den blev fanget, eller han blev fanget af politiet, fordi at forbryderen han gør ikke selv noget, han bliver bare fanget. Og den aktive form vil være, at politiet fangede forbryderen. Det er bare en måde at understrege på, hvilken side man ser det fra. Yes, og det der så er generelt, hvis vi kan lige gå tilbage til vores udsagnsordets side, men eller slide. Verber kan sådan generelt bøjes i tid, personer og tal, hvorimod altså for eksempel tiden, det var jo så det der med nutid og datid. Så har vi personer, det er jo de forskellige, eller tallene, det er jo så for eksempel når vi ser, det bruger vi ikke rigtig på dansk, men altså det bruger vi for eksempel på tysk, når vi ser, at der er en forskel på jeg spiser og du spiser, og på tysk er det jo så ich kan, eller ich esse, og du isst, est. Nå, men det er også lige meget. Der er i hvert fald en forskel på tysk, og den bruger vi ikke rigtig på dansk. Og så tror jeg, vi har været sådan nogenlunde hele vejen rundt. Mega fedt. Tak.